Dag, jeg hedder Mads Willesen. Jeg er gruppeleder for Giber Å Gruppe, som er de blå spejdere i Mårslet. Vi er en forholdsvis nystartet spejdergruppe. Vi startede for 8 år siden med få medlemmer og få ledere, men er nu i dag en stor spejdergruppe med 120 medlemmer. I de 8 år, vi har eksisteret, har vi holdt vores møder her i Mårslet Borgerhus, som er en slags forsamlingshus i Mårslet, hvor vi har været så heldige at kunne låne lokalerne hver onsdag og torsdag aften til vores møder. Men nu når vi er 120 medlemmer, så er det ved at være for småt til os, fordi at vi kommer til at lægge for stort beslag på huset i forhold til alle de andre aktiviteter, der også skal foregå i huset. I dag kan vi fx ikke være der, fordi der er julestue her i december. Det har resulteret i, at vi har brugt rigtig meget tid på at søge fonde og samle penge ind til at få bygget vores eget spejderhus her i Mårslet. Vi har nu pengene på plads til at få bygget huset, og vi har også fundet et sted, hvor huset kan være. Men når huset er færdigt, er der stadigvæk en række opgaver, som vi selv skal stå for. Blandt andet at anlægge terrasser omkring huset. Vi skal have et stort udeværksted, hvor vi har mulighed for at opbevare alt vores materiel. I dag har vi det oppe på loftet her, hvilket er ret besværligt, når vi skal på ture, at alle vores telte og udstyr skal slæbes ned ad trapper. Så her har vi brug for indretningsting, reoler osv. til det her udeværksted. Endelig er der heller ikke noget inventar på vores toiletter, så der kommer vi også til at mangle nogle ting. Som bilag til denne ansøgning har vi vedlagt en liste med helt konkrete materialer, vi kommer til at mangle, når vores nye spejderhus bliver færdigt. Alle 120 spejdere i Giber Å glæder sig meget til at få deres eget hus. Vi håber, at I vil imødekomme vores ansøgning.